Hej med jer. Jeg hedder Jens. Jeg har fundet de to her i en container. Det er Bluetooth-højttalere. Den her, den virker faktisk. Problemet med den er, at man kan ikke lade den, for strømstikket er blevet smadret. Så jeg har tænkt mig at prøve at sætte den til computeren og se om den kan lades af det USB-stik her. Så og den her, den er så intakt. Men problemet med den er, at der kommer ikke noget lyd af højttalerne. Jeg har prøvet at sætte hovedtelefoner på. Der er meget svag lyd, så jeg har tænkt mig at starte med den her. Og så må vi se, om jeg ikke kan få lidt liv i den. Jamen, prøv at sætte den til computeren. Så er der en reaktion. Bluetooth mode. Så den får noget strøm igennem den der. Det er der ingen tvivl om. Så lad os prøve at sætte den til. Nu tager jeg lige polen fra. Så skal vi på 5 volt, ikke? 5 volt. Der. Cirka der. Så har jeg lavet en ledning. Jeg har taget den røde og den sorte. Jeg lige sætter på her. Det er rød og sort. Og den der. Sætter vi den i her. Så skulle den jo gerne aflæse et forbrug her, når jeg sætter polen på. Nu har den stået og lavet et stykke tid, så nu prøver vi lige at pille den fra. Og sætte noget musik på, så den kan køre. Slukker vi den lige og tænder den igen. Og lige parre den med telefonen. Nu tror jeg vil jeg prøve at afspille noget musik og se om der er kommet noget ladning på, eller det bare er midlertidigt det her. Så jeg vender lige tilbage. Men umiddelbart spiller den da finere. Nå, jeg har prøvet at give den anden her noget strøm, og det lader sådan set også fint nok. Jeg troede egentlig der var strøm nok på, men der skete det efter jeg har sat strøm på. Nu spiller den ganske glimrende, så den skal bare lades. Så kører vi. Jamen nu har jeg afprøvet begge to. De spiller glimrende og holder strømmen. Der er lidt papkasselyd over det. Men jeg har været i min gemmer og fundet nogle ledninger, jeg kan lade dem med. Det er sådan set bare en telefonladerledning, den her. Og den her, der er bare USB i begge ender. Jeg skal lade den her, fordi strømstikket er væk, så skal jeg lade den vej her ved at sætte sådan der, og så tænde den. Og så sætte den til. Bluetooth mode. Men det har været lidt sjovt at prøve. Men tak fordi I så med. Hej.